Ja, kør nu bare den vej rundt. Det gør jeg ikke. Har du ikke bakkegear? Nej, kom nu. Kom nu med. Jeg kommer. Altså, der er det. Kenny og Oliver, kom så her. Vis til bundet. Og så er det hjem fra købmanden igen. Skal vi køre ind over skolen? Vi kører ind over skolen. Kenny, kom. Kan du ikke dreje skarpt nok? Fuck, det er svært at filme og cykle på samme tid. Kører vi ind over skolen, op ved siden af købmanden. Vi har cirka 1,5 kilometer hjem på den skodsecykel. Og vi har Kenny med. Og så selvfølgelig mig selv. Og så har vi Oliver. Nej. Sgu en skum banancykel. Kan du overhale ham, Kenny? Okay, det kunne være, at jeg skulle tage at komme med. Måske skal op i høje gear. Sådan der. Har du ingen bremser, eller hvad? Jo, men det er dårligt. Og du skal ikke købe bladene. Du er helt og skide. Du er helt og skide. Går Kenny, han går galt. Hvad så, Kenny? Hvordan går det? Og så har vi fokuspunktet Oliver. Kenny. Jeg vidste ikke, der var en hej. Jeg tror, det var en masse store planter. Vi har simpelthen 2 psykopater på cykel. Eller hvad man nu kan kalde det. Har vi levet? Nej, vi drejer. Okay. Vi skal ind under bomben. Vi skal ind under viadukten. Er det lidt svært? Er det ikke svært? Jo. Ja, for du skal op på den anden side. Og så lige et karriere fister. Og der har vi stadion. Og der har vi stadion. Jokia Stadion. No people here Jo, today. der er 2. Er der ikke? Der er ingen, Olli. Jeg sidder bare og filmer dig. Hey, YouTube. Nej, jeg skulle glemme at trykke start. Og det har du ikke vel? Nej. Oh my god. Oh my god. Oliver, han kan lide at få den i frigatten. Hvad så, Olli? Det er godt, der ikke er nogen piger og lækre piger. Kom nu, Olli. Isen smelter. Nå ja, vi har sgu da også is med. Træf op, men sidste gang kan Luca. Måske skulle jeg op på cyklen igen. Jeg ved ikke, hvad fuck Kenny laver, men han kan... Hvad fuck laver du, Olli? Nej, så smider du kraften. Kom herhen, is. Ui. Den får løs. Værsgo, Olli. Kør så, tyksak. Med is på. Og Kenny kører galt for 3. gang. 3. gang har han kørt galt. Du kan være bange her. Ej, vi gør sgu ej. Hold din kæft. Ui. Jeg fik det, tror jeg. Jeg skal lige selv med de andre, før jeg kan filme ordentligt videre. Der var bak. Der har vi Olli. Hold kæft, det er svært at cykle her. Nej, Olli, ikke ned ad trappen. Nej. Og han kører ned ad trappen. Det var godt i røv. Og Kenny lige efter.
Og jeg holder mig bare til stien. Kom så, Olli. Go, Olli. Go, Olli. Læg det på Facebook, det ved du godt, ja. Læg det på Facebook. Jeg lægger på YouTube. Crazy young man. Og den skal hedde Olli på racercykel. Olli på racercykel. Det lyder sgu så totalt chilleren nu efter. Ind i hvem der? Hvad? Vi kører ind i hvem her. Jeg er 5 i orden. Damerne først. Danny, der var metalkæde. Ja. Man kan ikke cykle rundt om et sted, hvor der er metalkæde. Og så Oliver, han kan bare undergøre. Han fuck til dig, Olli. Fuck til dig, Olli. Kør ned ad trappen her, så får du en 5'er. Og måske brække kravben. Du kører over 2 kroner. Hos bremseren virker ikke. Skal se lige, Oliver prof. Kører han under? Ui. Pro Tours. Ordentligt sygt chilleren aftensaf. Op efter aftens kaffe. Og... Nej, det kan jeg ikke. Kenny, du skal skubbe Oliver op ad bakken. Olli, jeg har dig på skjult kamera. Nå, nu er det ikke så skjult igen. Jeg kan komme op! Ja! Fuck, hvad er det? Det ved jeg ikke. Du fik lyst til at vinke. Nej, jeg troede faktisk, det var Philip. Du vil have den i fregatten, lige midt i nougat-skatten. Om i røghul, altså. Vi tager det hjemme. Nej, vi er langt fra hjemme, Oliver. Vi kører 5 km i timen højst. Nå. Du skal bare spænde tilbage efter ATV'eren. Kenny! Må man ikke. Og Kenny kører rundkreds ind i rundkørsel. Fuck, mand. Lige så åbnet så. Kør! Biats! Hvad fuck er der mere? Sådan en klog raketpind, eller hvad fanden laver han? Kenny, den kæp der, den er alt for stor til, du kan få den i røvhullet. Den der kæp er alt for stor til, du kan få den i røvhullet. Og Kenny, nej, Oliver, du ligner Nea på kamera. Nea med gingerhår. Nice. Nej, men helt seriøst, når man kigger der igennem kameraet, så ligner du ginger. Ja. At jeg har rødt hår. Ja, ind til side. Vi skal lige køre hurtigt, han skal ind her nemlig. Oliver, han kan lige pikke i munden. Oliver. Det har faktisk brugt 8 minutter og 30 sekunder. Nej, bare for at køre for købmanden her. Ja. Nej. Du tager ikke den der til skole hver dag fremover, vel? Håber egentlig ikke, du tager den der til skole fremover. Så kan det godt være, der går lang tid, før du kommer hjem. Hvordan zoomer man? Det gør man der. Kenny, stop så. Jeg siger til Lone, jeg har beviser. Jeg ødelægger kun en pind. Ja, hvad siger du? Kør nu, Olli. Er du på vej? Det er bare lidt hårdt. Danny, tag isen. Nu kan jeg ikke holde den mere. Nej, nu kan jeg fandme ikke holde den mere. Nu kan han ikke holde ind mere. Han kom sgu i bukserne nu. Jeg har det fandme varmt. Oliver! Oliver! Mathias på gik. Oliver, han får lige pludselig, der kører fuldstændig sindssygt gang. Sindssygt. Nå, må ikke komme for tog. Mathias på gik. Mathias. Hej, Olli. Mathias på gik. Mathias. Jeg har det varmt. Måske skulle jeg tage at gå ind om den der. Mathias. Ja. Jeg har det varmt.
Hej så, Oliver. Og Kenny, han køler sig ned på en is. Og det var Markus. Ham kender vi ikke, Markus. Jeg kan i hvert fald ikke. Jeg tror, det var Olivers bøsseven. Hvad? Jeg tror, det var din bøsseven her, Markus. Jeg skal ikke holde det, de spasser. Jeg får stadig være din bøsseven. Han kom faktisk og fanger dig nu. Der har vi Lyn Markus igen. Han tror sgu, han er hurtig. Og så har vi Oliver. Okay, Olli. Moine. Go, Olli. Hvad? Nej, men det går ondt i røven. Så vender vi om, eller hvad siger du? Ingen biler bag os, ingen biler foran os. Vi krydser sgu ind over marken. Vi kan godt have kørt så meget op i bord. Så tager vi sgu en runde om Oliver. Kør nu, Olli. Vi kan jo ikke blive ved med, nu har vi fandme kørt 11 minutter og 11 sekunder. Og du skal da... Så lad det være. Det er ikke det, så lad det være. Det er juli cool. Til sidst jeg kraftede med Jesus, han skulle have helt noget længere. Synes du, Jesus skulle være hunket noget længere? Ja. Jeg synes bare, han skulle skydes. Altså med kuglerne, så kunne de navle hans finger op med hans pæk. Ja. Han har sådan en bøssepæk, en stiv pæk. Og ved du hvad, drenge? Det her, det er sgu snart ved at være slut. Gå tur hjem. Han skal ikke få i trafikken. Husk, pas på de små i trafikken, bogstaveligt talt. Han er ikke ret meget større end den der forlygte. Hey, så Holly, skal vi lige ned? Høj, der var et grås. Ja, lille lækker maskine. Okay, kom med, hvor der er hegn. Ui. Der har vi traileren til den. Ui. Der har vi Kenny. Så er vi sgu hjem. Kørt han derned. Der holder min anden cykel jo. Hey, der holder Tobis knallert.